På hospitalsafdelinger i hele verden er der rigtig mange behov, der skal løses. Derfor skal sundhedssektoren hele tiden udvikle sig, så sundhedspersonalet bedre kan hjælpe patienterne. Vi har brug for fagspecialister, der afdækker behov, tænker innovativt og finder de bedste løsninger. Goddag, jeg hedder Sys, og jeg er direktør for Biomedical Design, Novo Nordisk Foundation Fellowship Program. På Biomedical Design får du 10 måneder til at bygge oven på din nuværende faglighed. Det er 10 måneder til at spare et liv i din nysgerrighed, din kreativitet og opbygge et entreprenant mindset. Vi styrker dine kompetencer i at spotte behov og nye potentialer. Din faglighed sættes i spil i nye sammenhænge. Dit netværk udvides markant, og dit metodeapparat bliver større. Vi i Novo Nordisk Fonden har valgt at støtte det her fremragende initiativ, fordi at der er så rigtig, rigtig mange gode idéer, både i forskningsmiljøerne, men også ude på klinikkerne, som ikke ser dagens lys. Og det er blandt andet fordi, at der ikke er nogen til at facilitere idéerne fortsat ud på markedet. Og biodesignuddannelsen er et fremragende eksempel på, at man kan gøre det. Vi har lavet Biomedical Design for at gøre dig i stand til at stille bedre spørgsmål, spotte nye muligheder og skabe værdifulde løsninger, som kommer patienter og sundhedsprofessionelle til gavn.